fortælle om det økonomiske kredsløb. Husholdningerne bruger nogle penge i virksomhederne. Virksomhederne udbetaler noget løn. Af den løn skal husholdningen så betale noget skat. Og den skat, de penge, den offentlige sektor får tilbage, den giver de så noget af det til husholdningerne i form af nogle overførselsindkomster. Husholdningerne sparer noget op. Virksomhederne bruger nogle penge i udlandet i form af import. Yes, jeg vil tale om multiplikatoreffekten og noget om skattelettelser. Hvis den offentlige sektor, altså staten, giver skattelettelser til husholdningerne, så får staten færre penge. Husholdningerne har dermed en større disponibel indkomst, og de øger deres forbrug, så nogle af pengene bliver brugt i virksomhederne. Virksomhederne øger deres produktion, og kan måske ansætte nogle flere mennesker. Dermed bliver der flere penge til husholdningerne. Af den løn, som husholdningerne så får, der skal de betale skat. Og nogle af pengene fra den offentlige sektor går tilbage til husholdningerne i form af overførselsindkomster. Nogle af de penge, de bliver opsparet i den finansielle sektor. Og nogle af de penge bliver også brugt til direkte import fra udlandet. Virksomhederne, de importerer også fra udlandet. Så der bliver også brugt penge. Det vil altså sige, at der er 3 begrænsende faktorer for multiplikatoreffekten. Det er udlandet, det er den finansielle sektor i form af opsparing, og det er skatterne, når man snakker om skattelettelser. Yes. Og hvad så med en offentlig investering? Hvis det nu er en offentlig, altså staten, vælger at vil bygge en ny Storebæltsbro, så skal de have nogen til at gøre det. Det er virksomhederne. Dermed så udbetaler de nogle penge til virksomhederne. Virksomhederne skal have nogle folk til at gøre det her. Det vil sige, at de giver nogle penge til husholdningerne. Husholdningerne skal så betale skat for den løn, de får. Og noget af de penge, som staten får, giver de så tilbage til husholdningerne i form af overførselsindkomster. Igen, husholdningerne får flere penge. Noget af det går til opsparing. Noget af det bruger de i virksomhederne. Og noget af det bruger de til direkte import. Men noget af den løn, eller nogle af de penge, som virksomheden får, det bliver også betalt skat af, noget som selskabsskat, tilbage til den offentlige sektor. Og sådan kører det ligesom. Flere penge der, vi betaler mere i overførselsindkomst, men sparer mere op. Flere penge til udlandet på den der. De skal betale mere skat. Og til sidst så ender det med, at de penge, der først bliver postet ind i form af den her bro, bliver større end det, der først er brugt. Eller de penge, der er cirkuleret rundt i det her system, bliver større end det, den bro kostede, og dermed en øget velfærd og øget velstand.